Hej og velkommen til på eventyr med Game på Slutning 3 i Team Fortress. Yes. 2. Og nu kender vi en af vores subscribere, der bliver lidt glad. Og jeg har mit headset på. Det er fandme utroligt, mand. Timeren for satan! Nej, det gjorde jeg bare ikke, det der. Jeg glemte timeren igen. Jeg kom til at springe mig selv i luft. Fuck, hvor dumt. Nå, men nu er jeg også mere frisk. Jeg har været meget træt de sidste gang, vi har lavet videoer. Ja. Hvornår fuck går vi i gang, Nick? Det gør vi om 16 til 14 sekunder. 13, 12. Mission begins in 10 seconds. Det er også lidt træt, du. Banke på. Klokken den er 23:58. 3, Ja, ja. 2, 1. Ja, den. Okay. Hold crap. Optaget 7 minutter, som vi plejer. Og vi har fået 10 subscribers, så vi laver måske 10 subscribers video. Vi ved ikke, om det bliver en V-log eller en Arsby. En V-log. Hvad fanden det nu hedder. Bedst! Ej, en V-log, en vlog mente jeg. En vlog eller en Arsby. Nick? Min, hvad er det? En, Nej! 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 Nej, pis. yeah. Hey! Jeg får en ny ting. Hvad sker der? Nå, sådan der. Jeg vinder det, jeg er allerede så godt på vej til at vinde. Ja. Så du er Pyro, ikke? Så er jeg 5 års Pyro. Er du bare ikke Pyro? Ja, altså. Er du ej? Du skal lige se det våben, jeg har fået til ham. Hvor er du henne, Nick? Det ved jeg ikke. Fuck, det er fedt våben, mand. Nick! Hvor er du? The cart is nearing a Hold checkpoint. kæft, jeg ringer, men jeg kan ikke engang finde dig. Nick! Hey, checkpoint. Point Enemy that has shit. received additional time. Er det det der våben, du har fået? Ja. Det... Jamen, hold da kæft. Nå, pis. Hvad er der galt? Min slikkepind, den er blevet. Slikpind. Whee! Hvad helvede? Lort, mand. Nå, men vi har ikke været særlig mange videoer. Stærkere. Har I set Niklas' setup video? Så ved I hvad han sidder med, når han gamer. Stort det tastatur. Vel med. Jeg kan ikke finde vej. Der. Hvad? Døde du ikke? Nick, hvor er mit punkt henne? Du har ikke noget punkt. Oh. Jeg sagde sådan, at kommer og give dig en slikpind. Hvor fuck er du henne? Hello. Charge! Ja! Nej, det må du ikke! Fuck, jeg mistede meget liv. Døde du? Yes! Ja, det gør jeg. Fuck, jeg er god. Fuck, du er ring, Nick. Ja, fedt. Fuck, jeg er god. Hold kæft, jeg er god, mand. Hold kæft, jeg er god. For satan, hvor er jeg god. Jeg kan ikke se nogen, der er bedre end mig.
Og så lige Yeah, jeg kan ødelægge vognen. det kan du ej. Jo, jeg rykker den tilbage. Nej, det gør den af sig selv! Let's see some more. Fuck, hvor godt. Jeg har kun 7 liv tilbage. Nu vil jeg være en ordentlig krabat. For Og jeg er ikke. i hvert fald ikke heavy. Jeg er eventyr med Game Patrulje. Fuck fedt. Jeg elsker at være på eventyr. Jeg er bare... Mor! Mor. Hvad helvede? For helvede, børn. Kom nu, Nick, din tøspige. Jeg er til væk. lort. Jeg er rigtig væk. Så Hvor liv! meget liv har du, Nick? Nick, du løb lige forbi noget liv, din spade. Vent! Kom! Afsted! Sted mig! Kom! Over den der! Kom nu! Nej! Hvor er du henne, Nick? Nå, men det var den her afsnit for på eventyr med Game Patruljen. Like, kom til at subscribe og alt det shit der. Så ses vi igen næste gang. We are Game Patruljen. We will game that shit. Goodbye.